Jamen nu sidder vi her 2 dage ude fra min konkurrence nummer 39, så synes jeg det er oplagt endelig at fortælle om min allerførste diæt, da jeg kom ind i det her. Det var tilbage i 2001. Jeg skulle stille op i noget, der hed Fitness Cuppen dengang. Det var før, der var noget, der hed Athletic Fitness, men det er det, man kan kalde Athletic Fitness i dag. Eller det var det, der var i stedet for det, kan man sige. Der var en symmetrirunde, så var der en forhindringsbane, og så var der chins og dips. Så chins og dips ligesom i dag, men så var der en helt forhindringsbane i stedet for romaskinen. Så det blev kaldt Fitness Cuppen de første par år, og så lavede de vist om til Danish Open det ene år. Og det var mine første 3 konkurrencer. De første 3 år konkurrerede i 2001, 2002 og 2003. Der var det de konkurrencer, jeg valgte. Men det her, det skal handle om den allerførste diæt, jeg kørte. Det skal siges, det var som sagt i 2001. Det var sgu før Instagram og Facebook og alle de der smarte ting, og nettet, det kørte meget langsomt. Det skulle man bestemme sig for nogle dage inden, hvis man ville på det. Så min viden omkring det at køre diæt og alle sådan nogle ting, det var meget begrænset til sådan noget, hvad man havde hørt af stikord rundt omkring, og hvad den lokale nede i centret lige sagde og sådan noget. Jeg trænede i et kommercielt center, noget der hed Form og Fitness dengang, som senere blev til Sats. Og der var ikke nogen i mit center, der stillede op. Der var et blad, der hed Workout og Fitness. Jeg tror måske, det hed noget andet tidligere, men det kom i hvert fald til at hedde Workout og Fitness. Og der så jeg de her Mr. Fitness konkurrencer var i, og de blev også vist i fjernsynet dengang. Det var jeg ret fascineret af, men jeg var en lille smule skræmt af den der frirutine. Det kom jeg så efter senere, men det er en anden historie. Da de så valgte at lancere, samme arrangør som lavede Mr. Fitness og Miss Fitness, valgte at lave den her form for mere, hvor der var noget mere styrkerunde indenover. Og den der frirutine, som jeg tror afskrækkede de fleste, skulle op der og stå og danse og lave alt muligt. Den blev taget ud, så var det oplagt, at jeg tænkte, jeg havde længe godt kunne tænke mig at prøve det. Og jeg kan huske, de første gang jeg så Mr. Fitness i bladene, det var fra 97 eller 98. De startede i 96, kan jeg faktisk huske. Hvor en, der hed Ronny, han vandt. Ronny Løvgren Hansen. Ham så jeg meget op til dengang. Jeg synes, han havde en rigtig flot fysik, og tænkte, sådan vil jeg gerne se ud. Der gik så nogle år, jeg blev ved med at føle, som så mange også føler sig i dag, at jeg var ikke god nok, og det var jeg sgu ikke klar til, og der det ene år tog det andet. Men jeg trænede sådan målrettet, vil jeg sige, fra omkring 96 på at stille op. Jeg startede med at træne i 92. Vi nærmer så 2001, og jeg bestemmer mig så for, at da de lancerer den her, at nu skal du gøre det, fordi så slipper jeg for den der frirutine der, men til gengæld så er der forhindringsbaner. På det tidspunkt, der kom jeg fra en masse kampsport også, og synes, at det der med at kunne bruge sin krop, det tiltalte mig ret meget. Så jeg kastede mig over, det skal siges dengang, der var jeg altid rigtig god form hele året. Jeg kunne godt lide at være i form. Jeg vejede ikke særlig meget. Jeg vejede 80 kilo i ret god form, hvad jeg vil betegne som 6 uger for konkurrenceform i dag, hvis jeg skulle, hvad jeg synes man skal se ud 6 uger for en konkurrence. Og jeg ville skyde på, at jeg skulle tage 6 kilo reelt, hvis det skulle gøres rigtigt. Det valgte jeg så ikke at gøre. Så jeg startede 6 uger ude for konkurrence, fordi at, jeg synes egentlig, jeg var i rimelig god form, og jeg tænkte, så meget skulle jeg jo ikke smide. Og så tænkte jeg, ligesom så mange tænkte i hvert fald dengang, at det er noget med at sulte sig selv. Så jeg tror, jeg er ret hurtigt fra day one af, 6 uger ude, spiste 1400 kalorier eller sådan noget. Fjernede alt salt og krydderi med det samme, fordi det havde jeg hørt et eller andet sted ud, at det der salt og krydderi, det er frygtelig farligt. Det skulle man fandme passe på med, altså man kunne dø af det alt muligt. Man kom i hvert fald ikke i form, hvis man spiste salt og krydderi. Så det fjernede jeg bare fra dag 1 af. På det tidspunkt, der var jeg i gang med noget, der hedder en Wing Chun instruktøruddannelse, hvor vi trænede Wing Chun 5 timer om dagen. Hvor jeg så arbejdede i Sats ved siden af som fitnessinstruktør, og så havde jeg jo så min styrketræning. Og efter jeg havde fjernet salten og gik ned på 1400 kalorier, så gik der ikke mere end 5 dage eller sådan noget, så sejlede jeg rundt. Fuldstændig dehydreret, fordi jeg trænede så meget, svedte meget til træning, både ved Wing Chun, men også styrketræningen, og bare skyllede alle salt af mineraler ud. Så det gjorde, at jeg ret hurtigt jeg havde det helvede til. Og jeg havde en god kammerat på den Wing Chun. Hans eneste job, de der, i hvert fald de sidste 4 uger op til den konkurrence, det var, at han skulle holde øje med instruktørerne. Når de kom i nærheden, så skulle han lige give mig det, så skulle jeg lade, som om jeg lavede noget, og ellers så stod jeg bare hang i de der 5 timer, jeg var helt slukket. Hver anden dag, der kørte jeg for langt med bussen, når jeg skulle hjem. Jeg kunne sidde og kigge ud af vinduet,
kigge, at jeg skulle stå af, men jeg kunne ikke få hjernen til at fortælle benene, at du skal rejse og stå ud af bussen. Så det endte med at køre det stopsted for langt. Altså stort set hver anden dag, og måtte gå tilbage, og jeg kan huske nogle dage, hvor jeg synes, det var allerhårdest. Der kunne jeg tude, altså. Jeg tænkte, hvad fanden er det her for noget? Altså, jeg havde altid synes, jeg var sgu sådan rimelig sej, synes jeg. Der skulle sgu rimelig meget til sådan at presse mig, men jeg synes virkelig, det var hårdt det her. Jeg havde det virkelig underligt, og jeg tænkte, hvor fanden kan de andre holde til det her, altså? Og jeg tænkte, jeg bakker fandme ikke ud, altså. Og når jeg kom hjem for arbejde der om aftenen, så sad jeg bare og kiggede ind i væggen. Jeg kunne ikke samle mig om at sætte fjernsyn, jeg kunne ikke samle mig om noget som helst. Jeg kunne ikke snakke med min daværende kæreste, altså du ved, der var helt, du ved, jeg sad bare stenet indtil næste dag startede forfra, og det var sådan, jeg kørte bare i sådan en form for en osteklokke i de der 6 uger. Og hvad det hedder, og på et tidspunkt kan jeg huske, 14 dage ude, der tænker jeg, fuck, hvordan slipper jeg ud af det her? Men samtidig vidste man mig selv, og prøv at nu har du sagt, du gør det, så gør du det bare. For der fandme ikke noget, der hedder, at du ikke gør det, når du har sagt, du gør det. Så jeg gik sådan, jeg tænkte, det kunne være meget fedt, hvis jeg blev kørt over. Altså ikke noget alvorligt, bare sådan stille og roligt kørt over, så jeg lige brækkede, eventuelt fik kørt min fod over eller andet. Sådan så jeg ikke kunne stille op, og det kunne folk godt forstå. Han kan selvfølgelig ikke stille op, altså selvfølgelig har han trukket sig, han har fået kørt sin fod over, men heller ikke så alvorligt, at jeg ikke kunne træne, fordi det ville jeg også gerne, men jeg kunne selvfølgelig ikke stå på scenen og lave en forhandlingsbane, når jeg har fået kørt min fod over. Og det var sådan nogle, altså, det var sådan nogle vanvittige tanker, jeg gik og fik. Det gjorde jeg så ikke, selvom jeg nogle gange stod og tænkte, skal jeg lige tage et skridt frem, når der kom en bil kørende, men det tog jeg alligevel heller ikke. Så nærmer vi os den der konkurrence. Der er en uge tilbage, så har jeg hørt, at der var sådan noget peak week, noget man skulle lave en masse specielt den sidste uge. Man skulle drikke noget vand, og så skulle man fjerne noget vand, og så skulle man fjerne salten. Det var så åbenbart først der. Det havde jeg jo så gjort i god tid, kan man sige. Så nede i det lokale center, jeg trænede i nogle gange, eller ikke det, jeg arbejdede i, men nogle gange så trænede jeg i et andet center. Og der var en pige, der hed Maria, tror jeg. Hun havde stillet op til Miss Fitness. Det var sådan set den eneste, jeg kendte, sådan, du ved, som jeg eller ikke kendte, men som jeg lige havde snakket med, som havde stillet op på det tidspunkt. Og så havde jeg spurgt hende til den der, og så sagde hun, men jeg må gerne prøve at se hendes sidste uge. Så fik jeg sådan en helt udførlig plan for hende, som havde stillet op i Miss Fitness. Kiggede på den, tænkte, hold da kæft, jeg kører da bare den samme. Så jeg vælger at køre hende der pigens diætplan, samme kalorier det hele. Hvilket resulterer i, at jeg har den bedste uge på hele diæten, fordi jeg får mere mad, end jeg har gjort på min egen diæt. På trods af, at jeg kører en piges diæt, der var omkring 50 kilo, kører jeg hendes peak week. Og lige pludselig, så du ved, kommer der lidt til hjernen igen, også selvom de første dage er lave, men de er stadig højere end mine lave dage, som var hver dag i de 6 uger. Der var heller ikke noget med cheat meals, eller peak week, eller ja, noget som helst, refeed, eller hvad man kalder det. Jeg kørte bare, du ved, i de der 6 uger, fordi jeg havde tænkt, at jeg har kørt til kort diæt, så måtte jeg gøre det. Så jeg kører så den der peak week, og får det egentlig noget bedre, fordi at, der er der en lille smule mere mad. Jeg kører så stadig ikke noget salt, og det er som jeg på en eller anden måde har vendet mig til det. Og i de sidste uge træner jeg ikke rigtig, så jeg sveder heller ikke så meget. Så jeg får det egentlig lidt bedre. Får en lille smule mere kulhydrat, specielt da jeg begynder at carbe op. Hvor det carbe op nok er en 10. af det, jeg carber op på i dag. Og det resulterer så i, at jeg kommer til den her konkurrence, stiller op, bliver faktisk nummer 3 i min, altså fuldstændig flad. Jeg var hård, jeg var i rigtig god form, men jeg var fuldstændig flad som en pandekage, altså. Jeg endte med at veje 67 kilo. Jeg tabte 14 kilo på de her 6 uger. 13-14 kilo, og jeg var i god form, da jeg startede, og jeg skulle maks have tabt 5-6 kilo. Og det viser lidt om, hvor meget man kan ødelægge for sig selv, og hvor jeg også ser det stadig den dag i dag. Men der var ikke coaches på samme måde, og jeg siger heller ikke nødvendigvis, at man skal tage en coach. Skulle jeg gøre noget om, så havde jeg helt sikkert taget en coach det første år. Bare de første år for at lære det. Og jeg ender også med at tage en coach året efter, hvor mit udgangspunkt er det samme. Jeg kommer til den her coach 12 uger før. Nogen, der hed Sanne og Cliff fra Køge. De hjalp rigtig mange dengang. De havde stort set alle, der stillede op til Miss Fitness og Mr. Fitness. Mange af dem fra min tid, som startede der, de kender også dem, fordi de gik også der. Jeg kommer så med op til de her 2 mennesker her, og Sanne, som primært var hende, der stod for det. Det er 12 uger ude det her. Hun måler mit fedtprocent, og jeg kan huske, hun måler den til, ja, hvad fanden måler hun til? 4,5, 12 uger ude. Som sagt, så kunne jeg godt lide at være i god form dengang.
og jeg vejede 81 kilo, det samme som jeg vejede året før, inden jeg gik på det, hvilket også siger lidt om, at jeg ikke skulle have været nede og veje 67 kilo. Hun starter så med at lave min diæt de der 12 uger, og giver mig 3 cheat dage om ugen, og jeg har aldrig haft 3 cheat dage om ugen, heller ikke inden jeg stillede op eller noget. Jeg har altid godt kunne lide at spise sundt, så det var ikke fordi jeg havde noget, altså en gang om ugen kunne jeg da godt spise et eller andet, men det var det, ellers så kunne jeg bedst lige bare spise clean, og det gjorde jeg også dengang. Og hvad det hedder, hun giver mig 3 cheat dage om ugen. Jeg kan huske, jeg har cheat dage om onsdagen, om lørdagen og om søndagen, og jeg tænker, det var godt nok sindssygt. Så kommer jeg 2 uger efter, vi skulle dengang hos hende, der kom man til måling hver anden uge. Man stod selv for træning, og man fik en kostplan, eller det vil sige, man fik nogle tal, man skulle overholde. Og de her tal, det var 3 gange så meget mad, som jeg havde kørt på den første diæt. Plus som sagt, jeg havde 3 refeed dage. Så kommer jeg efter de der første 2 uger, der er så 10 uger tilbage til konkurrencen. Jeg har ikke tabt mig en skid, men jeg har heller ikke taget noget på. Mit fedtprocent er det samme, hvilket er et eller andet sted vildt nok, synes jeg, når jeg havde spist usundt. Jeg vil så skal sige, jeg havde nok lidt svært ved jeg spiste nok ikke rigtig usundt, maks en af dagene, fordi det kunne jeg alligevel ikke, det kunne mit hoved alligevel ikke. Men jeg spiste lidt mere frit de andre dage. Hun vælger så at fjerne den ene, så jeg har onsdag og lørdag, tror jeg. Så kører vi 2 uger mere. Så er min fedtprocent faldet en lille smule. Kommet lidt bedre form, tror der var 1 kilo eller halvandet. Og så fjerner hun så den anden spisedag, så jeg bare har en fri spisedag, som alle kørte med dengang, hvor det galt om at æde sig i hegnet, for man stod op til man gik i seng. Noget jeg også er meget, meget imod i dag, men det gjorde man dengang, og jeg ved også, der er mange, der gør det i dag, og selvfølgelig kan man også komme i form på den måde. Jeg er bare ikke tilhænger af det. Men det er også en anden historie. Men jeg valgte som sagt at tage hjælp, og jeg ender med at veje ind til den her konkurrence på 75 kilo, altså 8 kilo tungere end året før, i bedre form. Jeg tror min form var det samme, men jeg så meget bedre ud, fordi jeg var meget mere fyldt, og jeg var ikke blevet så flad og så drænet. Så det siger lidt om, at bare ved at få meget mere mad, jeg lavede meget mindre cardio, og mit udgangspunkt var det samme, og udover det, så gjorde jeg det samme, bortset fra maden og cardioen, og jeg får 8 kilo tungere, så det siger lidt om, hvor meget jeg fik fucket op for mig selv det første år. Og derfor siger jeg til alle tag coach, og det er ikke fordi det skal være mig eller noget, det skal slet, jeg har rigeligt atlet, jeg har faktisk ikke tid til flere. Men det er hvad det hedder, jeg siger til alle, tag en coach første år eller andet år, få noget hjælp, fordi hold kæft, jeg sparede mig for meget, hvis jeg havde taget hjælp det første år. Jeg lærte så meget af det andet, og jeg lærte, at jeg kunne spise meget mere mad, end jeg troede. Jeg fandt ud af, at det galt ikke om at sulte sig selv, det galt om at have hjernen med i det, man lavede, og det gav mig lyst til selv at prøve at sætte mig noget mere ind i det her, og hele tiden prøve at optimere på, hvordan kan man gøre det her på den nemmest mulige måde. Og det er noget, jeg bliver ved med at prøve at udvikle på, og hele tiden arbejde videre med, og også noget af det, jeg synes er selv er sjovt at arbejde med mig selv og mine atleter, mellem alle mine konkurrencer her. Hele tiden prøve små ting af, og det sjove er, at jeg kommer mere og mere frem til, at jeg stort set ikke laver noget om. I har sikkert hørt det tit, hvis du ser godt ud ude før, så lad være med at lave noget om. Og det er næsten der, jeg er nu. Desværre ser jeg stadig rigtig mange, der ødelægger det for sig selv, men vi vil lave en anden video på et tidspunkt, hvor vi gennemgår Peak Week, og hvad min holdning er omkring Peak Week, og hvad jeg synes, der er af faldgrupper, og hvad jeg hører, som jeg synes i min optik er lidt at ødelægge nogle ting for sig selv, eller kan være. Men det tager vi i en anden video. Den her, den skulle handle om min første diæt. Det var en... På den anden side, jeg ville ikke have været foruden det, fordi min næste diæt, den blev pisselet. Det var som om, jeg slet ikke var på diæt. Jeg synes, fordi jeg sammenlignede hele tiden med den første diæt, hvilket gjorde, at jeg bare holdt da kæft. Jeg blev ved med at gå og vente på, hvornår bliver det hårdt der, og det blev aldrig hårdt. Det har det da så været senere på diæt og sådan noget, men jeg tror, fordi den anden, den stadig lå så tungt i mig, så jeg bare tænkte, lige meget på de allerhårdeste dage, var jeg jo ikke i nærheden af at have det, som jeg havde de der dage. Og min mor sagde også efter min første konkurrence, skal jeg huske, hvis du nogensinde gør det der igen, så skal du slet ikke kontakte mig i det antal uger, det står på. Hun var virkelig skræmt. Hun synes, jeg lignede en, der var ved at dø, og det gjorde jeg også, og jeg havde det også virkelig dårligt. Men et eller andet sted, så ja, vi lærer vores fejl, og jeg kunne bruge det til noget på mange områder. Jeg blev i hvert fald stærkt mentalt af det, eller stærkere, eller et eller andet, synes jeg. Men jeg vil stadig ikke råde andre til at gøre det. Der er ingen grund til at være idioter. Det er sundt at bruge tid op på en konkurrence og penge, og hvad man nu gør, og så ødelægge en masse for sig selv. Men som sagt, det var en anden tid. Der var ikke, man tog ikke bare lige fat i nogen. Jeg kendte ikke nogen. Bodybuilding fitness var jeg på ingen måde så stort, som det er i dag.
Så det var en anden tid, og ja, men det var sgu også sjovt. Det var i 2001, det er 17 år siden i dag. 38 konkurrencer siden. Og det sjove er, nu stiller vi op konkurrence nummer 39 her på lørdag, og jeg bliver stadig ved med at lære nye ting, og jeg kan blive ved med at lære nye ting, hvilket er også noget af det, der fascinerer mig i det her. Der er hele tiden ting, hvor jeg tænker, okay, hvorfor går det først op for dig nu? Hvorfor har du ikke tænkt noget mere over det? Så et godt råd til jer derude, prøv at evaluere det, I gør. Jeg plejer at sige sådan her, hvis det ikke er logisk omkring diæt, så er det fordi det ikke er, altså, det skal ikke give mening. Hvis det ikke giver mening, så fungerer det højst sandsynligt ikke. Kroppen er sådan rimelig taknemmelig på det område, så hvis I synes det lyder helt tåbeligt, det I bliver sat til, så er det højst sandsynligt også tåbeligt. Det var min første diæt. Ja, smid nogle kommentarer, hvis I kunne lide det, og vi skal lave noget mere i den stil. Ellers, tak fordi I gad at lytte med.